World of Valor Gaming, World of Warships. My stream has crashed today, so not so good, but I have fixed it, I think. I see my green screen is fucking round. Yeah. Jeg mangler 6.000 lige at få den sidste kasse. Det var sgu noget nemmere, da de havde 200% på skibene. Ja, så går det lidt hurtigere. Er der ikke premium spiller? Premium spiller, har du ikke premium account? Jo. Det giver også lidt, jo. Ja, ja, uja. Hvor langt her igen? Skal jeg bare starte en eller hvad? Eller hvad sker der? Oder was? Ja, jeg har lige gået i gang med en. Crash mit Spiel gerne. Hobbes.
Hold kæft, det bliver mindre og mindre, det her. It's my kitty cat. My kitty cat. My little kitty cat. Fuck, man. Valley Gaming, World of Warships, the Gearing, Tier 10. Let's do this. Nå, jeg sejler sgu da også lige ude i Yomato, eller hvad er det, Yomato og alle dem der er nu. Yamato. Jeg har lidt problem, om det gør lidt ondt, det her. Det kommer der hurtigt til. Men Yamato. Den slår sgu hårdt den der, Yamato, jeg synes. Den bider. Hvem lagger? Hvad siger? Forladt. Nå, forladt. Læg forladt, det giver vel lidt. Lige blandt op. Problemers.
Lige væk. Det Jimmy, så er det bare dig og mig nu. You and me. Så. Måske.
down. Oh, the team. Still going strong. By the cat. Where are we, Cyan? Come on. Smoke generator started. Ej, det var da utroligt. En til gang rammer de mig. Det går lidt bra. Engine boost activated. En djævelsk fart. Smoke screen set. Hej. Nå, han stikker også af. Ja, på en skala på 1-10, så går der ikke til en synderlig godt, det her. Ocean down. The close. Come on, there.
Welcome to the stream. Watching away. This is the gearing. Danish, English. My gearing, T10. Well of Warships. It's gonna hurt. Fuck, oh, God, I'm... Er I stadig online, eller hvad? Ja. Nogen, der er klar på en dip? Hvad så det her? Skal vi lige have en gearing ind, eller skal jeg? Ja, det synes jeg. Okay. Jeg skal du tage i seng, eller hvad? Ej. Stopper du, Rottweiler, mand. Du har dårlig fod, og skal ikke engang på arbejde, eller noget. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Hvorfor fanden skal jeg så fucking svært? Alle andre skal være med, ja. På min telefon. Eller skal vi lige prøve at høre dem op ovenover? Om der er nogen af dem, der frisk har med? Er der nogen op over? Ja. Der er masser. Der er Gert og Molly og... Hvad? Det er gældst, det her. Hvad laver de derop? Det sidder de. Så lad os have derop. Okay. Channel user joined your channel. Hvor fanden skal den arbejde her? Til arbejde. Er du fugle? Går til maler. Det er da ikke ret ved, at det maler, man. Jeg har lige fået min 10 års veteran coin i dag fra CSGO. Hvor meget får du der? Det er bare sådan en mønt, man får. Ja, 10 års tro tjeneste. Mm. Den er også fed. Ja, fedt. Hvad snakker I om? Counter-Strike. Nå, okay, T4, ja. Nå. Så er det Congress, Congressens Medal of Honor, har I på den? Ja, ej, det er ikke. Okay. Jeg spiller det aldrig længere. Det gør jeg heller ikke. Og det kan få Boogie lige ind på din højre hånd, Henning. Ja, det vil jeg gøre. T4, ja. Ja. Ej, vi spiller ikke så meget T4, vil jeg sige. Så er I derovre. Det er mest T10, T8. Ja, det er tænkt på, hvis jeg tror, at vi sidder på den anden side, ikke?
lagger min stream, watching away. Det gør den på min iPad nu. Du kan se min green screen fucker lidt. Men det her, det er min gearing TRT American Strive. Program? Det er sjovt, din båd aldrig kan sejle hurtigt end min ord, du. Det er bare fordi, du gerne vil være forrest. Ah. Det er sådan, man måler det jo. Så jeg bærer føretrøjen. Nemlig. Så skal jeg nok dække dig. Herudefra. Ja, den har jeg hørt før sidste gang, tak. Chicken George, han got your six. Yes, yes. Well, I'm turning, jeg drejer efter kommeren med hende hele vejret. Der drejer jeg sgu ja, et. Henning, kan du smide noget røg foran mig? Hvor er du han? Ej, jeg ligger jo lige bagved dig. Ej, vi har nogle fede kamp den anden dag, synes jeg. Ja. Atlanta, kommer du lige der? Jeg kan sgu ikke finde sig i det på der. Nej. Jeg ved ikke, man har din lort, der tror jeg. Det er også fair nok. Skal han bare ikke regne med at hjælpe ham? Nej. Ja, det er dejligt. Så kan jeg ligge her. Fuldstændig stille og roligt. Er det et eller andet, den hjælper os for? Der er en Tascentos. Hey, hvordan kan de ramme mig her, man? De skyder efter et eller andet. Stand still, please. Very still, please. Så ser jeg lige, om jeg ikke kan ordne den der taske ind over. Nu fandt vejret af. Taske ind. Oh, der er mange batmøske der. Det er ikke lige lykken for sådan en lille dømskøj. Nu kommer det forskelligt. Jeg er på en tår. Ind i skyen der. Henning, vi må have... Jeg er bange for, at vi har en destroyer nede bagved os. Jo, der ligger en i skyen. Jeg ved det. Nej, det gør jeg. Fordi jeg er en destroyer. Jeg bliver detektet, vi har nede bagved. Det burde jeg. Så det går nok ikke. Det er helt bare. Hvad fanden laver ham der Atlantan også? Tror han bare et eller andet type pæls på den type? Jeg ved ikke, han tror, at han... Han ramte det eller andet. Hvad er der for gældende gas? Og det var jo 700 eller noget, hvor langt er jeg fik. Træk for salen, træk. Bare videre herfra. Det er der jo Ragnarok og Gedemarken. Ja, vi skal over her og bygge. Ja. Det er jo Gedemarken. Jeg mener, at vi burde støtte noget. Er det ikke også? Ja, det burde vi nok, jo. Jeg mener, at den er stået ved. Er det ikke mere vigtigt? Det er mere vigtigt, at vi får kabel. Fik gearing i en på skatten, mand. Det var der altid.
Ja da. Nå, så må vi spille forbi. Så lægger min computer. Det synes jeg sidst, du siger. Så lader ikke gøre en skid. Og de andre, de kan bare skyde løs. Hvad fanden er der sket med min computer, det ved jeg sker? Jamen, så har den taget sig de sidste to dage. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg har. Ja, alt det der porno, der du sidder og ser. Det er jeg altså ikke godt. Det, du skal holde med, Lars. Åh, oh, hvordan er det smart? Det skal man ikke lige op imod. En dig smart. Der kommer en desmarge rundt om hjernen, hvis du kan se. Ja, jeg håber på, at jeg måske bliver tårer. Ja, kan vi prøve? Har du spottet? Ah, nej, jeg har ikke spottet. Men vi kan prøve at... Ja, der kommer 5 tårer. Ja, 4 destroyer. Nej, han drejer. Ja. Han er snart død. Men det gør jeg bug ind i. Han er snart død. Nej. Hold der. Skitter man, vi har alle kapsonen og hele vores hold. Har du rails på den der hearing der? Ja. Jeg har det der range, det er han ikke at bruge. Man lige skyder nej. Det der. Nej, der er på en Fletcher. Jeg synes også, den skyder mærke med det. Ja, men det er fordi, jeg bruger Fletcher-kaptajnen på min lente også. Ah. Skal vi lige tro på, om det er helvede? Nej, det kan vi ikke. Ja, det tror jeg, vi rammer vores hjem. Ja, det tror du bare. Ikke bakke mere. Fremad. For sand. Den anden ser vist en fast på. He's burning. Ja, han smager vist den. Ja, det er bro, der er en dyning, der ligger inde i en øjesky. Åh, prøv lige at høre, hvis der er smuk selv der, hva? Ja, det er det nemlig. Det er sgu da død, det er ikke mig. Nej, det er selv ikke. Åh, det er ikke bare det. Fordi du ikke lige ligge ind og bare... Nej, du har aldrig. Det gør de jo røvtræls. Det er lige godt for en hold. Hvad var det, der skulle også være? Yep. Hvad fanden, jeg skulle kappe det hele, mand? Torbens.
langt lige tog du dommen til, så det startede mig. Jamen, det er ikke godt, det her. Var det latterligt, det der? Ah, jeg bliver flået her. Jeg er færdig med sådan noget. Det er dårligt, jeg skal ikke det her. Hold kæft, hvor sjovt, du skal skrive dårligt. Jeg kan ikke blive skyld på det. Nej. Det var lidt tændende, det der. Hold kæft, vores hold, det her med drengegear. Ja, der er faktisk kun mig, der er noget ved. Nå, fordi jeg har lige torpedoer på vej derinde. Så er det ikke god, der er smidt den røg, ja. Skal vi vente, eller hvad? Nej, vi er færdige nu. Jamen så, åbner lige en kasse. En cache. Godt færdig. Ja, fuldstændig. Jamen, skal vi... dele, så vi har 3, 2 gange 3, i stedet for 3 gange 2. Jeg hopper lige over i hvert fald. Nå, der er... Men altså, vi kører 10 i hovedet. Vi kører 10. Hvem er ikke endnu? Vi har også plads. Mig og Henning, vi kan tage en mere. Ja. Vi kører 10. Jeg gider ikke 10. Så ellers er jeg ikke selv, hvis der er så. Hvad finder den her, Henning? Det giver ikke af. Jamen 8, det giver også på konto. På det der mission. Lad os gå for lidt russer. Hvad så? Skal vi calm down? Eller? Ja, jeg ved nu ellers godt have en tid. Derfor kan vi gå også calm down. Eller hvad? Men er der nogen, der vil være sammen med mig, fordi Henning har lige forladt? Ja, så smidt giver den indvej. En tiger. Ellers så giver der bo, hvis I er frisk på tiden. Ja, ja. Så du skal ikke have nogen henvejs her? Nej, det var bare en sammen med bo. Så er det jo kamp. Ja. Jeg har gået lige. Alright. Du står ikke som inden, når jeg kigger. Gear. Okay, så jeg kan se dig. Der var Ruttenweiler, og der er kongelig dansk. Du er allerede i divisionbog. Du skal lige ud af din division. Jamen, så skal du invitere Molly også. Jamen, det gør jeg også. Hvis I bare hopper ud, så... Det gør vi. Ja, så jeg hopper ud. Jeg skal lige se, hvad jeg har på den her bandit. Bandit. Ventana, og så vil vi gerne have Lucky. Everything. No. No.
Manam. Har I set den der video derinde på deres hjemmeside, Wargaming's hjemmeside med Kruse Kurfyrst? Ja. Altså, den der Kruse Kurfyrst, det er den affyret bredsigt, det er 15 tons, der ryger derude. Åh, ja. 15 tons. Okay. Jamen, vi er klar her på den. Så tæller I bare. Hvor er det langsigt? 3, 2, 1, nu! 15 tons cargo, du. Men nødt, I stod i den anden ende, da. Ej, for helvede. Der står i hvert fald ikke nogen på dækket. Nej. Oh. Nej. Det summer lige. Og ja, det er jo på den anden side, jo. Jeg tror, det er en arbejdsgave. Ja, ja. Går den ind under? Så må I lade være med at affyre de store kanoner. Der var I jo. Der var I jo, ja. Yes. Jeg tror sgu, vi får smæk. Okay. Nej. Hvor skal vi gemme os inden den bane her? Jamen dem der, dem vi spiller på, det er sådan nogle øparkerer, vi har. Jeg elsker din chimie, bro. Ja, turister. Det er brugt det. Nå, hvad skal vi? Og der er ingen carrier, det er jo fantastisk. Jeg kører hen på den ø, der ligger mig. Ja da. Dave, ham der, ham kender vi, det, han er med på TS'en her. Fiona er med på TS'en her. Og Steel er også med. Oh ja, jeg tror ikke, du skal køre over den der. Det er sjovt. Ja, det synes jeg. Jeg tror, du skal gå ind. Bare giv gas på. Den vej der. Ja. Bare kører jeg af, bro. Vi er på vej. Nå, det var godt. Ja, så vi mødes jer. Jeg elsker at møde din Jimmy Garth. Han torpedoerne. Ja, der er ikke så meget til de der gunfights, der har jeg fundet ud af. Jamen den er jo, den skyder jo ikke ret hurtigt, den her. Så er der 20 sekunder til at have tops. Han kunne ikke komme for langt syd på. Bliver du spottet eller hvad? Nej. Perfekt. Det er godt. Ja, nu er jeg længe. Så han, ja, det kan jeg selvfølgelig ikke så sige. Der var du. Du. Mr. Dane. Kraft, elve, om ikke du skyder efter os. Love's in the air. Det er ikke af, det der. Nej, så må du holde dig til, hvad du siger. Du ikke sidde og lyve. Ja, men det var nogen, der sagde, at jeg skulle. Vi er på vej. Er det kontryer over dig? Ja, kontryer viralt. Ja, det er så meget country. Helvede! Helvede! Vi skal ned på den der. Ja. Vi er blevet til det. Fyr 7,5 tons af på hinden på. Det er fjern.
der var du jo. Det bliver handlet af, vel? Der var du, kære dame. Du kommer ikke problemer nu. For jeg, når jeg bliver stor. Mm. Så sejler jeg i kurs. Der tager det her. Jeg har tændt den, hvor det er, han fik det. Nej. Ja, det gør jeg også, det svarer også. Har du med nogen i tårt? Screen set. Handle it. Vi skal lige afslutte den der dead mind. For jeg er meget god. Ja, jeg er lidt tidligere. Kom nu, Desmond. Hvad er det fint? Ja. Han har så stort dæk, så det tænker jeg, der kan lige lægge min 15 tonne. Ja, det er klart. Hvor er landet på ham? Yes. Oh, my son was in the terminal. Så skal jeg være ved at være stiv på trapperne. Jeg overlever ikke det her. Smokescreen set. Stand up. Stand up. Var det døde til? Var det Gearing eller? Jeg tænkte, at det var noget, der skulle være.
synes bare, de var meget lang tid om at komme. Så tager jeg sgu den der. Ej, der ligger også en minotaur-sving. Ja. Desværre. Jeg hader dem. Jeg synes, de er så overpowered, så det er helt ondt. Det er så fedt, så. Med radar og alt det fine der. Altså Molly, du kommer lige ud af min tabeller der. Det var ikke mere. Den gik ikke. Så er det bare, der er flere, hvor de kommer. Jeg tænkte, at det er sådan en afslutning. Nej, det er sekundære, de har ordnet det. Bare jeg ville lade det slippe simpelthen. Der var en, der kom på Aarhus, fordi han døde af mig. Det er også noget mærkeligt, hva'? Det ville ikke være forkert at slå modstanden med hjælp. Ah, det går lige ud af den pladsen. Ja, der er med, at jeg skulle gå. Pissers. Hvad fanden bliver jeg spottet af her? Der ligger en flertjøring i skoven. Skal du se der? Nå, Fiona og Stil, hvad laver I? Hvor er I henne? Hvor er I henne? Der var det. Molly er en af dem til andre på streamen også, så det er lidt internt.
Nej, det gør det jo nu. Selvfølgelig nu er der en Montana. Skal jeg til, hvad er det? Det er jo ret hurtigt slidt op. Kan vi kolde sammen på gegeven? Ja, næsten ikke. Det er blevet presset. Jeg ved, at vi kunne blive sænket af, hvis lige der er en flere til den. Hvad er det? Det er gjort. Man, hans tår spiser også lidt langt. Så var den lidt større. Nej. Jeg var også ved at få hat på antennaen, hva'? Ja. Det slog godt igennem på ham, det der. Ja, det gør jeg. Hun sidder til. Nå, skal vi lige komplimentere hinanden? Ja, det er det. Nej. Ja, der er ikke så ingen grund til at komplimentere. Ja. Du får også ikke for meget, for jeg fik lov til at skyde dig. Jeg skal have mange, fordi jeg fik Kraken. Gjorde det sgu da også, mand. Det var lige nok, at Bo han sagde, når så kommer i havn der, så opdager man, at man har kraft til, at man har slået så mange ihjel. Det er de sekundære, man lægger sgu ikke rigtig mærke til. Når skulle du fortælle, hvad de sekundære, de ødelægger? Hvad tager man kraft? Yep. Oh. Jeg svingede simpelthen fejl rundt. Og der var ikke meget, det kunne blive til, hva'? Jeg er altså minimum fortjent to for at slå dig ihjel. Hvad skal alle have noget her? Hvad skal jeg have? Det er sgu lige meget. Skal han virkelig have en, da? Okay. Ved du hvad, jeg tror, jeg skal nok lige slappe lidt af i hovedet hen på sofaen. Ja. Så. Skal I alle sammen det? Jamen, det bliver mit sidste i hvert fald, den her. Jamen, tro mig, der er også noget helt sidste på sådan en gårde. Er det sidste, vi tager? Jamen, så er jeg med alligevel. Ja. Du må lige en indvej på. Hvis det alligevel er den sidste, så tager jeg alligevel. Vi tager 9'er. Vi tager 10'er. Ja, okay. Man kan godt savne sin kaprovs nogle gange. Har du solgt den? Ja, jeg blev så irriteret, at de havde neddrosset. Må du kræfterne holde op, eller en mand, du selv havde det? Så rører de bare ud, altså. Så rører de ud. Jeg gjorde det også, ja. Det var faktisk det, der gav mig ideen. Jeg blev så sur på den, at de nerfede den så meget. Jeg solgte samtlige min russiske destroy. Ja, jeg solgte bare min... Og dagen efter, der købte jeg så Leningrad. Ja. Jeg skal beholde alle mine. Nå, men er I klar? Jamen, jeg er lige ved at lige efter den. Hvor fanden er det?
der var en... Det kommer over. Ej, der har jeg ikke mere. Nej. Ja, vi er klar. Jamen så. Åh oh, nej, jeg... Nu er vi. Nej. I tæller bare. Nej. Vi er ikke klar. Fedt. Du tæller, når du er klar. Ja. Det er lige fordi jeg er lige. Lægger min stream, watch away, watching away. Det ser sådan noget på min, nemlig. Men det kan jeg så godt høre, men din lille, der hopper lidt. Det er jeg klar. Jeg skal lukke dem. Vi kommer ind der. Og så kommer vi ikke på samme måde, at vi kommer ind på et stykke tid. Ja. Typisk. Så er også kun 10-5. Så derfor. Ja. Så ville jeg også meget gerne have været på hold med dig, mod dig. Nå, det er hyggeligt, drenge. Ærlig måde. Ærlig måde. Ærlig måde. Ej, så kom ind der med her. Åh, user disconnected from your channel. Episen. Ja, det er rigtigt. Jeg havde det. Jeg ved ikke, hvad jeg ikke kan lide, men jeg synes, det er meget rart, fordi det gør, at folk ofte fokuserer sig ind i midten, så det ikke er sådan, at man skal rende ud i hjørnet og lede efter folk. Nej, det er sådan. Men det er så også det, de tager, fordi det er som regel sjældent, der godt kopper eller noget derinde. Det er sådan et rigtig stort hul lidt midt i. Du skulle lave sådan noget halv, nogle små bakker eller sådan noget derinde, eller en canyon eller et par bjerge eller sådan noget. Hvor bør du jo? Skal vi se, om vi kan snuppe af i orden her? Hvorfor er din så hurtig, den hurtigere end min? Hvad snakker du om? Jeg synes altid, at du kommer til at komme ud og starte hullet før mig. Jeg sætter også små eller det der på, sådan, så er det hurtigere med det samme. Ah, trylstrik. Så jeg skyder jeg stort set 40 lige med det samme. Ja, okay. Okay, tak skal du have, watch away. Vi er så gode i det blænge. Ingen kan øge. Det gør det lidt sjovere. User joined your channel. Goddag igen. Du er velkommen til at join vores community, hvis du har brug for det. Du kan søge os på Facebook. Game of Life.
Så slapp dog helt. Jeg ved ikke sådan noget der. Når folk bliver færdige, og der snutter alle personer af, så der, kunne det så muligvis være plads i en division eller noget? Jamen, vi går i seng, altså. Ja. Okay, jamen, det var jo. Du må gerne få min plads, altså. Det er min sidste. Det er faktisk det. Det er kun anden vej, vi snakker om. Nå, ja, okay. Jeg tager jo. Jeg spiller ikke så højt. Ja, men hvad det, jeg skal ind bare lige prøve, så jeg for en gang skulle ikke kan få taget alle mine skib på 50%, jeg har. Skal vi skride? Eller skal vi? Jeg var til Rups til et eller andet. Men kun en enkelt. Og til Karo. Nej, altså, måske bliver en top. Kunne få sådan en tænker, jeg helst ikke opdage. Hvordan fanden kan han detekte mig, mand? Ja, det er godt. Tjekker det ikke? Jeg ved ikke. Fy, det er ringer. Skal jeg ikke snukke til? Det er meget skønt. Hvordan fanden slap de ud af alle de der torsdag? De er bare alle sammen herovre. First blood efter. Det var sgu lang tid hen i kampen. Ja, vi har det der episk. Åh, oh, ja. Vi bliver alle sammen enige om at bare snakke med dem. Dammit.
brugt for at se min torp som der er tæppet. Lige nu er man skal spottes, vil jeg sige. Det går da sgu galt. Så lige så flot uden om dig. Han fik fire. Nej. Jeg har også en flot ud. Han får lige to mere. Det er bare en flot, ikke? Lad os springe ind. Har været der sådan en i bakke lige nu? Ja.
lille cruiser mindre. Så vel det fungerer. Eller hvad det hedder. Og han vil bare ikke brænde. Hvorfor kurfløs? Okay. Ja. Jamen, så vil jeg lige have spændt flere kurfløs op på. Han er skrevet om det. Ja, vi skal op og køre. Ja, det kan vi også godt gøre. Hvad er det? Det er det. Kommer lige over os. Den kom. Kurfürst, I'm way ahead. Det er simpelthen ikke ramme nummer. Ja, jeg tror sgu ikke, du får. Nej, jeg tror sgu ikke, at man ser nummer 2 her. Har du tjekket et eller andet? Ja. Er du klar, mig? Ja, man er. Smoke generator started. Var det også Minotauren, der tog dig? Det tror jeg, fordi han blev over her 2-3 citadeller på ham. Jeg er ikke, AP i bøsten engang. Jeg er H.I. Det er jo. Nå, tak for det. Ja. Jamen, lige måde. Ej, jeg brokker mig ikke. Jeg har lavet nogenlunde. Nå, okay. Ja, nogenlunde. 6 for hits, 1 brand, 3 citadeller, 1 lyn, 52.300. Åh, okay. Ja.
Så sådan nogenlunde. 115 hits, jeg har på den her. Det er bedre, end jeg dør inde på dig. Eller tænker dig. Ja, det er rigtigt. Lige med sammen. Nå, se you later. Ja. Disconnected. Jeg tror, jeg har lige spillet min 6.000. kamp. Så det er jo rimelig meget. Og jeg har spillet et år cirka. Så 6.000 kamp på et år. Jeg har spillet lidt. Som sagt, så er du velkommen. Ja, det er mange. Men som sagt, så er du velkommen til at join os. Vi har en helt Teamspeak server fyldt med glade sømænd. Men jeg er bare nu. Så tak fordi du skal give med. Håber at se dig en anden gang. Og til andre, tak fordi I kiggede med. Vi ses.